skal like alle mine film ude på YouTube helt op på 1 million like. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Og det er bare så I ved det, som I ved i det. Og det må I endelig huske at gøre hver dag, når I får tid til det. Så det er sådan.